lille blå giraf. Hov, se blå giraf. Vi har fået post. Hvem var det fra? Søde lille flyver som Mosley. Vil du være så brun og bringe mig den blå giraf? Kærlig hilsen, din bedstemor Påskehat. Vi har fået brev fra bedstemor Påskehat. Nej, lille blå giraf, kom. Vi skal ud og besøge bedstemor Påskehat. Den vej. Ja, den vej. Kom, lille blå giraf. Kom. Så sejler vi ud til bedstemor Påskehat. Hvad vil du, lille kat? Den lille kat er så træt af at lege med garn og den vil hellere lege med noget andet. Jamen, hvad vil du så lege med? Den lille kat vil gerne ud og finde sin legebolde. Ja, det ved den. Den er sød. Kom du bare op i kanonen, lille kat. Tak for det. Hov, lige et øjeblik. Jeg skal lige flytte min blå giraf. Den er sød. Kom. Au for søren. Jeg tror, vi er faret vild. Æv også. Jamen, hej min lille flyver som en Mosley. Jeg var lige ude og... Ja, og så jeg dig i den kano der. Hvad er det for en kat? Det er katten. Vi er faret vild. Katten vil gerne vide, hvem du snakker med. Det er min bedstemor Påskehat. Men katten kan jo ikke se nogen. Kan katten ikke se mig? Nej, det kan den ikke. Forresten flyver som en Mosley. Har du den der blå giraf med til mig? Værsgo, bedstemor Påskehat. Jamen, der er jo ingenting. Lille flyver som en Mosley. Jo, bedstemor Påskehat, den er jo lige her. Nå, der. Mange tak. Hov, forresten, nu glemte jeg det næsten. Jeg har også noget til dig. Værsgo. Og du må først åbne den, når du kommer hjem. Tak, bedstemor Påskehat. Her har du til din kat. Værsgo, lille kat. Katten spørger, hvor du fik dem fra. Fra min bedstemor Påskehat. Tak, den har aldrig fået sin bolle på den måde før. Det var så lidt. Kom, lad os tage hjem. Så, lille kat, nu er du hjemme.
store påskehat. En stor grøn hval. Det var lige hvad jeg ønskede mig. Nej, find ud af det. Hvad selv? Jeg har den nu, Jamen, hej Birgitte! Hej. Nå! Den lille kat vil gerne ud og finde sin legebolde. Det var forkert sagt. Prøv lige igen. Fuck ud af min kano.